Hvad har vi fundet? Ja, vi har fundet et tempel, der var i gamle dage en eller anden, der havde tabt en kop. Den er helt rusten. Så jeg står lige og fortæller Liv om kridtpiber i 1700-tallet. Ja, det var 200 år gammel. Det er lidt skov. Det var da... Ej, hvor mærkeligt. Jeg vidste, hvorfor der er nogen, der har smidt et potteskår. Har I været nede i sådan en bunker før? Nej. Jeg tror for børnene især, at det næste gang, de ser noget i en montre, så kan de godt huske, hvordan det har været at ligge og grave ud og finde. Først gå igennem en hel masse sten og jord, og så finde nogle ting. Det gør det mere nærværende. Så skal vi nemlig ned ad stien, og der er helt sort dernede. Så er der en af jer, der har lyst til at gå først, eller skal jeg gå først? Vi har fået jorden af neglene. Vi har fået historien op under neglene. Det er jo derfor, jeg har taget mine børn. Vi skal næsten lægge sådan en lille tid ned, hvor der står sådan, her har vi gravet for 2000 år siden. Oj. Der var en lille lærer. Der fandt det der. Et søm. Ja. Vi fandt så mange søm. Jeg vidste, der var lidt mere af det. Det der med at mærke tingene og få følt og lugtet og nærmest smagt historien. Det er lidt noget andet. Det kan man i hvert fald bruge som godt supplement, når man så skal læse bøgerne eller se tv-udsendelserne eller ind på museet. Altså, jeg har været nede i den der bunke, og hvor... Jeg har så været nede, og der var helt mørkt, og så har jeg så fundet den her mursten, som jeg nu vil vaske lidt.